stort ud. Har du været tilfreds med ferien, eller har den været for kort? Den har været alt for kort. Ja, det er faktisk det er dejligt. Jeg kunne godt lige tage en med. Ja, det er godt. Ja. Jeg tror selv Jesper har synes, det har været dejligt. Ja, må det ikke? Bare det, der er ikke nogen telefon, der har ringet som hele tiden. Og også det er første gang i al den tid, jeg har